Hvad bliver de nye trends? Hvad er moderne? Hvad er in? Hvad er på vej ud? Det ved vores fashion guru, vores ekspert, nemlig Mebe Flagstad. Velkommen til. Ja. Hvad er det, vi skal i dag? Du har taget en ven med. Ja, noget Clark. Clark. Ja. Clive. Og vi skal arbejde med ham, fordi han vil gerne være en anden. Med en anden fyr. Ja, og hvordan gør vi det? Jeg skal lave ham om til et makeover. Jeg arbejder med de... Han er en flot... Han er et stykke mandfolk, jo. Han er flot i forvejen. Ja. Så arbejder jeg med de ting, han har i forvejen. Kørende for os. Han har flotte arme. Han har flot underarm. Det var han godt. Det må arbejde med. Flot underarm. Der er linjerne. Vi arbejder fugleflugt herover. Og så arbejder vi trekant og så måge. Måge her. Måge derovre. Ja. I har 18 minutter. Tak. Og så vender vi tilbage om 18 minutter for at se, hvordan det er gået, når Clark... Cliff Ja. er blevet makeover. Vi vender tilbage om ganske... Altså 18 minutter. Ja. Så stille her. Sådan der. Så arbejder vi heromme. Du skal slappe af her. Så arbejder vi. Så er vi klar med at tage sokkerne af. Det duer ikke det her. Det er dårligt. Dem tager vi af. Så nu skal den anden.